Hej, vi har fået et tilspørgsmål fra ham med alle de tilfældige bogstaver. Han har spurgt, om vi ikke skulle prøve at spille LOL. Øh, jeg har ikke rigtig haft lyst til at spille LOL. Jeg ved godt, hvad det er, men nej, jeg skal ikke prøve at spille det. Ja, jeg har prøvet at spille det. Det er ikke rigtig noget for mig. Jeg fatter det virkelig ikke. Jeg er ikke god til det. Jeg bliver åbnet for hårdt. 9-årige børn. Mens de griner af mig. Så er det lidt... Men... Ja. Men... nej. Jeg slettede det fra min computer. Fordi jeg synes ikke, det er sjovt. Men vi vil helst ikke have nogle negative comments, hvis I vil være så rare. Men selvfølgelig, I må gerne lægge comments, og I må gerne subscribe, og I må gerne thumbs up for det. Men helst ikke nogen negative comments, tak. Så er rart. Så vi laver nogle flere film snart. Skal du høre? Ja, negative comments, det er alle de der perverse, klamme nogen der. Dem gider vi ikke. Dem der er kommet, dem kan vi godt lige svare på, men ellers ikke. Ja, subscribe, comment og thumbs up. Ja. Ja, jeg har lige været så sådan her. Tak. Peace out.